Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan tage en helikopter og så lande på et point og tage den i War Thunder. Jeg kommer til at bruge en Mi-8 TV. Den er meget sej. Ja, lad os prøve. Jeg vil gøre det 2 gange. Altså bruge en helikopter til at tage et point 2 gange hver. Første gang der er her, så tager jeg kun raketter. Så jeg kan spawne det samme. Og anden gang, der vil jeg også bruge air-to-ground missiler. Så jeg har brug for faktisk at få et kill, for at jeg kan spawne igen med den. Så det bliver lidt sværere. Kom så. Inden jeg bliver dræbt. Nej. Nej. Så må jeg jo prøve det igen. Okay, ikke lige det bedste map, men lad os prøve det. Så jeg fik. Det var faktisk rimelig dårligt skudt. Åh nej. Yes. Vi fik en hit. Nej, det gik ikke så godt. Jeg tror, jeg skal gå efter C-pointet, for at være ærlig. B-pointet, der er lidt for mange bygninger og mennesker, tror jeg. A-pointet, der er nogle broer, som der er irriterende. C-pointet, det var tættere på, og så hvis jeg husker korrekt, der er der nogle få træer, og så er det sådan parkagtige ting. Ja. Jeg er ikke lige den bedste til at flyve, kan man vel godt se. Så er det bare om at tage det. Fedt. Jeg har ikke skudt missiler. Lad mig nu bare tage det. Lad mig tage det. Nej! Jeg var så tæt på. Det var en ven! For søren, hvad laver han da? Altså, tæller det? Ja, det talte. Jeg vil sige, jeg godt skal sige, det er fint. Hvis han ikke havde dræbt mig, ville jeg have taget det. Så synes jeg er klaret runde 1. Okay, så er det tid til runde 2. Så jeg tror egentlig også, der er en. Ja, den vil jeg også have brugt. Den er jeg meget glad for. Sådan der. Der var en mere. Jeg tror godt, jeg kan bruge den nu. Lad mig se. Der. Jeg skal lige huske at sprunge på den tættest på. En af en grund, så da jeg fik den her helikopter, så var den første tanke, jeg havde, det var selvfølgelig, jeg skal research, så jeg kan få ildbomber på den, i stedet for noget bedre som andre air-to-ground missil opgraderinger. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg vil have den der fire. Boom. Jeg ved ikke, om det er det bedste opgradering. Nej, det gør du ikke. Tak. Jeg er lige bange der. Critical hit. Nej, jeg vil over at lande på C-pointet. Så tæt på, eller noget. Fik jeg ham i det mindste? Tror jeg ikke engang. Så er jeg nødt til at prøve næste runde igen. Scheisse. Nej, jeg fik den ikke. Det er heller ikke det bedste skud.
jeg kan ikke se dem nu. Nu gætter jeg bare. Han er død. Ja, nu tror jeg, hvor han er. Jeg synes også, jeg kan høre noget. Nej, jeg kan ikke skyde. Nå. Jeg vidste, jeg skulle ikke. Ind i røgen. Nej, ind i røgen. Der er ikke mere røg. Ja, det men det er fint nok. Så. Det er alligevel fint nok. Jeg er nået for et kill. Aha. Undskyld. Hvad? Jeg håber ikke, det var en ven. Nej, det der, det er ikke en ven. Det der, det er ikke en ven. Jeg kan mærke, at det bliver typisk tur. Shit. Kan vi spawn? Ja. Jeg er ikke lige på det. Se pointet. Det var ikke helt meningen, det der. Ja. Yeah. Okay. Second Battle of El Alamein. Det kan jeg godt gå med til. Så bare skynde sig indtag. Jeg skal bare skynde mig til det. Så, sådan der. Perfekt. Sådan der. Så kan jeg flyve helikopter. Nej. Yes! Jeg gjorde det. Så er det bare med at blive her. Jeg har allerede taget et point, så hvis jeg dør, så... Nej! Ja, det var... gik ikke så godt til sidst, men... jeg vil sige, jeg klarede ikke challengen. Så jeg gider ikke prøve mere, så ja, det vil jeg sige var fint. Men tak for at I så med. Så vi ses næste gang.